Kæft for jeg ryster. Ja, ja. Jeg er stadig nervøs, det er det sidste. Okay, nu er det i gang. Det er en af gangen. Det er jo spændende. Vi ryger direkte i en seer, og så kommer Choi og Seo. Hey! Så Danmark, uanset hvad, så er det, så er det svært altså, er det at få en rigtig, det er svært at få en rigtig god, jo. Jo, jo. Og sådan en hård bulje. Kom. Jeg ved ikke, hvad jeg håber. Vi skal ikke afsted endnu. Er det gutterne? Ned i C eller D. C eller D. De bliver spredt, de der. De bliver spredt godt. Nå, vi vil gerne i B'eren. Ned i C. Ned i C. Okay, den er også rigtig hård. Ja. Vi skal ikke i C eller D. Nej, men vi skal ikke i D'eren. Heller ikke i C. Ej, vi skal helt sikkert ikke i D'eren. Vi vil gerne i B'eren. Ja, vi har størst chance for at ryge i B'eren. Vi vil gerne i B'eren. Ja, der er tre par tilbage. B. Der er fire par tilbage. B. Okay, så er vi i B'eren. Så vi i B'eren. Med Nigeria og... Rusland. Og Rusland. Den havde vi solgt den for. Den havde vi solgt den for. Ja, vi tager den. Hårdt, vi tager den. Hårdt, og der er gutterne. Spilles. Der er gutterne. Film op på vores navn, Jonas. Film, Jonas. Film. Gutterne, vi er med. Den filmer der. Den filmer der. Vi er B'eren. Spændende, spændende, spændende. Jamen, så skal vi over og spille. Au! Au, au, au. Kæft, jeg ryster. Ja, ja. Jeg er stadig nervøs, det er det sidste. Ej, vi kan slet ikke klage overhovedet. Altså... Vi vil rigtig gerne videre for gruppen, selvfølgelig. Men vi ved også, at vi skal spille noget af vores bedste for at komme videre.